Om efteråret havde vi sprængt en ubådsmotor på BRV, men det er klart, at vi havde lyst til at sprænge flere ting derude. Nu er det sådan, at det var en enorm stor fabrik, og det var ikke så, man kunne ikke sådan komme til at sprænge det hele. Så derfor fandt vi det klogeste at sprænge kraftcentralen. Hvis man tog kraften fra, hvis man stoppede de dieselmotorer, der lavede strøm til maskinerne, så kunne man jo ligesom lamme fabrikken. Og det, den plan startede vi på i efteråret 43. Og en gang i slutningen af november begyndte vi at bære sprængstof ind, og vi bar over 100 kilo ind, og det tog lang tid, man skulle hente det om morgenen, når man skulle køre igennem en by, hvor der var patruljer og razziaer og sådan, og køre med det her sprængstof hver dag. Det var ikke sådan, måske altid lige smart. Men vi fik det altså smule sprængstoffet ind. Så kom det næste problem, det var at gemme sprængstoffet. Vi skulle gemme der, som sagt, der over 100 kilo, det fylder ret meget. Men vi fik altså nogle reoler om at gå og passe på det, men det var en meget anspændende tid at gå på arbejde hver dag, og så videre, at der lå flere 100 kilo sprængstof over en reol. Hen under jul, så havde vi den sprængstof nok inde, og så planlagde vi aktionen til at gå lige før jul. Og der sker det, at jeg går ind med seksholdet. Der var forskellige arbejdstider derude. Jeg gik ind med seksholdet i arbejdstøj. Jeg arbejdede der hver dag. Og så gik jeg ind og lukkede en port op, og så lukkede jeg de folk ind, som skulle holde op. Det var ikke muligt, at jeg kunne holde op, for jeg var trods alt forkendt, og jeg kunne måske blive genkendt igen, og politiet kunne komme og sådan noget. Så derfor var der nogle folk, der skulle holde op. Og 6:30... Der satte vi en stige til et vindue, som vi vidste ville blive lukket op. Og så skulle vi springe ned fra det her høje vindue, og så løbe hen og holde vagten op, som sad i et bur lidt væk. Der skete så det, at vi satte stigen op, og så havde ham, der havde lukket vinduet op, sat en stige på den anden side. Og så kom der så næsten et ansigtsklimaks, for i stedet for at springe ned, så listede vi lige så stille ned af stigen, og så gik vi hen, og ham vi skulle holde op, ham kunne vi ikke finde, men han havde glemt, eller havde tabt sin blyant på gulvet, og han lå og rode efter den, og så kom vi jo der, og så sagde vi hænderne op, og så stak vi en pistol ned i ryggen på ham. Han blev noget overrasket, det kan jeg roligt sige. Meget roligt. Og så gik vi i gang, og der var den 6:30, så gik vi i gang med at armere de tre store motorer, nogle 8-cylindre diesler, der trak, og de kørte, hvilket var en stor fordel, for så var de nemmere at ødelægge. Og så ødelagde vi også giraffen, eller armerede giraffen. Det var en meget høj 1-cylindre dieselmotor, der stod i den ene ende af hallen. Vi forbandt det med Cortex, hvilket er detonerende tændsnor. Så de kunne eksplodere på en gang, så satte vi lunterne på, 2 minutter, strøg, låste dørene, og så løb vi op til Knebelsbro. Og samtidig havde vi lavet et alarmeringssystem, så vi fik disse ca. 10.000 mand, der arbejdede på BRV, også op i Torvegade på samme tid. Og det synes jeg faktisk var det flotteste ved den aktion. At flytte 10.000 mennesker sådan på et par minutter, det kræver lidt snille. Og så stod vi op på Knebelsbro, hvor hele kraftcentralen og olielagerne og alting røg, og mægtige flammer slog op over hele, helt op over kirketårnet næsten. Det var en meget, meget, meget stor dag, der lige før jul i 1943, da vi lagde den største fabrik ned i København.